Trepas fylder 50 år. Det er 50 år med glæde, kammeratskab og hårdt arbejde. Det er nemt at se, at folk er glade for deres arbejde. Men hvad mener medarbejderne egentlig selv? Det har vi spurgt dem om på de forskellige afdelinger. Hvad hedder du? Ja, det er Viola, jeg hedder. Andersen til efternavn. Vi maler, og jeg strikker, og jeg har malet mange ting til sig selv. Jeg har lavet glasting, og Kan du godt lide at være her? ja, jeg har jo så godt her. Sammen med sine kammerater og sådan. Jeg hedder Brian Nielsen. Hvilken afdeling arbejder du i? Jeg er maskinafdelingen. Det er en god arbejdsplads, fordi der er mange venner, og man har været her i 20 år. Så kan man godt lide at være her. Hvad er din opgave? Det er sådan lidt forskelligt, hvad de Frank og Karsten de får mig sat til. Når man har været her så mange år, så har man ikke lyst til at være derhjemme. Hvad hedder du? Marianne. Hvilken afdeling sidder du i? Jeg er i elafdelingen. Så du er her, fordi du godt kan lide at lave noget? Ja, det kan jeg godt. Har du fået nogle venner her på Trepas? Det synes jeg. Og jeg kender dem i forvejen, så... Jeg hedder Elling Hvilken afdeling er du så på? i Park Montage. Kan du godt lide at være her? Ja, det kan jeg. Hvorfor kan du godt lide at være her på Trepas? Jamen, jeg synes, det er hyggeligt at være her. Hvad er din opgave? Jamen, det er lidt forskelligt, vi laver. Nogle gange så pakker vi kasser, det der hårfarver og perleblade i poser og sådan forskellige ting. Men nogle gange så laver jeg også noget nyt. Jeg hedder Margrethe Andersen. Og hvilken afdeling er du på? Jamen, det er herude. Hvad er dine opgaver så? Jamen, det er jo at give tudkanten med og sådan noget. Man skal helst have noget at stå op til. Så du vil hellere arbejde her, end at sidde derinde? Ja, det kan jeg ikke finde mig sådan. Altså bare at sidde derhjemme og se kugleure. Velkommen til Kløvercaféen. Kløvercaféen er et sted, hvor de ansatte hos Trepas kan mødes i hyggelige omgivelser. Her er der mulighed for at få serveret aftensmad, samt få en kop kaffe og slappe af med de andre. Ja. Jeg hedder Lisbeth. Hvilken afdeling arbejder du på? Jeg er på Trepas Park- og Montageafdeling. Kan du godt lide at være her? Ja, det kan jeg. Ja, der er masser af venner, man kan gå og snakke med og sådan noget. Man får nogle nye kammerater og sådan noget. Der er masser af gode veninder. Nu siger du, at de pjatter med hinanden. Hvad kunne det for eksempel være, I pjatter med? Ja, men når vi sidder og for eksempel clips og hermepladen, så kan vi godt holde lidt fis med hinanden og sige, og din drillepind og sådan noget. Og hvis en af mine venner, de har sådan lidt for iskold fingre, så stikker jeg lige ned i nakken. Nå, så kommer jeg hen og lige tager fat i dem. Og så har jeg måske også helt iskold fingre, så gør jeg det samme for at hævne mig. Jeg er Tony Michael Helén. Jeg er maskinafdelingen nede på maskinværkstedet. Hvad er dine opgaver? Jeg laver sentestbeslag til mejeriprodukter. Snakker du meget med dine kollegaer? Ja, det er John Nielsen, det er en af dem, jeg arbejder sammen med. Han står derovre. Hvor der er bag her, det er min kammerat, første kammerat derovre. Og så er der Ip, han er også min kammerat. Ja, så jeg kan sådan set lige med alle sammen, så... Hvad hedder du? Søren? Hvilken afdeling sidder du i? Ja, alle. Der var den store skinne der. Den plejer at passe i bær. Hvorfor kan du godt lide at være her på Trepas? Jo, ja, men der er flere slag med. Fester I tit? Ja, ja, sådan en sommerfest. Jeg hedder Therese. Hvilken afdeling arbejder du i? Jeg arbejder herude i Halle. Jeg er ny praktikant herude. Altså, jeg skal være med til at passe for vores fugle, som vi har lige herinde i vores spisefællessal herinde. Der er jeg med til at passe Lofeline, som jeg er rigtig god og kendt med fra Aarhus af. Kan du godt lide at være her? Ja, rigtig meget. Jeg har lige fået en halv måned mere på prøvelse i praktik herude. Hvorfor kan du godt lide at være her på Trepas? Fordi at der er stille herude, og fordi at det er noget med blomster. Og man kan lære lidt om blomsternes forskelligheder, og hvordan de er, og hvordan de dufter. Det er tydeligt at se, at folk på Trepas er glade for deres arbejde. Vi ønsker dem held og lykke med de næste 50 år.